Vi skal i denne video prøve at arbejde med integration ved substitution. Altså hvor der er tale om integrale af en sammensat funktion, gange den ændres differentieret. Og for differentiable funktioner f og g gælder der, at hvis g mærke x er kontinuert, så er det sådan, at integrale af f af g af x gange g mærke x dx er lige med stamfunktionen på f på g af x plus c. Altså hvor c er en konstant. Stor f af x er en stamfunktion til f af x. Sådan et lommebevis for det ovenstående her, der kan vi via Leibniz, og det er nok den skrivemåde, man benytter mest i praksis, skrive, at vi lader g af x være lige med t, og så kan vi skrive det som, at f af t, altså g af x er lige med t, gange, og så lader vi den der være et t, og når vi differentierer, så differentierer vi i forhold til dx, og så kunne vi opfatte det her som et gange. Det mås vi som sådan i praksis ikke, men lad os nu bare gøre det her. Så går dx, dx ud med hinanden, og tilbage står der integral af f af t dt plus en eller anden konstant. Det er jo det samme. Vi har bare reduceret lidt, og integral af den her, det er store f af t plus en eller anden konstant. Og så kan vi jo sætte vores t tilbage igen. Det er sådan den praksis, vi bruger, når vi skal regne på det. Men lad os prøve at kigge på bevisen. Der skal jo gælde, at store f mærke af x er lige med f af x. Og hvis det skal gælde, så kan vi jo starte med at differentiere højre siden. Og hvis vi får integranten fra venstre siden, så er vi bevist sætningen. Så i følge sætningen om differentiering af en sum og af en sammensat funktion, der kan vi så få den her, at hvis vi tager vores store f af g af x plus c, altså af højre siden, vi lige bladrer op og kigger en gang til, altså vi kigger herover og så prøver vi at differentiere det, og se om vi får integranten, som står herover. Så hvis vi differentierer vores højre side, så differentierer vi det ledvis, så vi differentierer først vores sammensatte funktion her, og differentierer vores konstant. Konstanten giver 0. Hvis vi differentierer en sammensat funktion, så er det først den ydre differentieret, og lader den indre stå, gange den indre. Det så vi under regnreglen for differential af sammensatte funktioner. Og så har vi jo sådan set stående, at store f mærke, jamen den var jo givet som f af x, altså var store f af en stamfunktion, så vi må få, at det er f taget på g af x gange vores g mærke af x, og dermed har vi vist, at vores højre side, når vi differentierer den, for, så får vi integranten, altså når vi integrerer på det her udtryk og lægger en konstant til, så får vi det herover. Så det er sådan at løbe fra højre mod venstre. Men som sagt, i praksis, så benytter vi nok oftest Leibniz skrivemetode. Og vi kan for eksempel se her, at når vi skal beregne det ubestemte integral for integrale af sinus taget på 2x minus 5, så lader vi først t være 2x minus 5, og så kan vi bestemme til mærke. Altså det samme som d af t over dx, og i det her tilfælde bliver den 2, fordi 2x den giver 2, og minus 5 giver 0. Jamen, ja, så flytter vi lidt rundt, for vi isolerer vores dx. Den bliver ganget over, vi dividerer over med 2, så dt over 2 må være lige med dx. Nu kan vi så erstatte eller substituere dette ind i integralet, fordi vi har jo det her stående. Og vi ved, at 2x minus 5, det var det samme som t. Og vi ved, at dx er det samme som dt over 2. Og det her, der, hvis vi ganger noget på brøk, så ganger vi det op i tælleren på hold og nævner, så den halve, der står her, kan vi flytte ud for sig selv. Så har vi sinus af t dt. Og endnu en gang, så vi flytter den halve en tand længere ud, jævnfør en konstant gang i funktionen. I forbindelse med differentialregning, så får vi en halv gang integral af sinus t dt. Og hvis vi integrerer sinus til t, jamen, så får vi som sagt minus cosinus til t, og en halv bliver stadigvæk stående. Det vil sige, at det vi har fundet frem til nu, det er, at integral af en halv giver minus en halv cosinus til t. Og hvis vi så samtidig med det lige husker, at t faktisk var det samme som 2x minus 5, altså at den er uændret oppe i det her forløb her, jamen så kan vi bare indtage den igen på t's plads, og så gang det hele op i tælleren, og så får vi faktisk minus cosinus til 2x minus 5 over 2. Så i praksis bruger vi Leibniz, og når vi skal til at vise det, så bruger vi sådan den mere formelle, hvor vi benytter, at hvis vi differentierer højre siden,
så får vi integranten i vores integrale.